Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Depends. Her har vi fat i en super smart lille skuldertaske, lavet i sort skind, og ret flot med sølvlynlåsen her bagpå og sølvkæden. Kæden kan bruges som en lille skulderrem, man kan også bruge den som pynt og bare have den hængende, og så bruge den som en klods. For at komme ind i den, så åbner man med magnetlukning, og indeni er der et stort rum med lynlåslomme på den ene side, og en stor lomme her på den anden side. Nedi er der en lang regulerbar skulderrem i skind, og den kan man selvfølgelig klikke på i siden, hvis man ønsker at bruge den som crossover. Har du brug for at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.